samle lidt ukrudt op og sådan nogle ting. Men først skal vi lige lave lidt til benene. Så op med det ene, venstre op. Og sidste gang. Og så vinkler vi den lige. Og så skal I gerne mærke et stræk bag til. Kan I ikke det, så kan I prøve at se, om I kan komme længere ud over benene. Så kan jeg i hvert fald godt mærke det. Og hvis det gør alt for meget, hvis det gør ondt, jamen så prøv lige at gå lidt tilbage og se, hvad passer til dig. Det kan også bare være, det skal bare være at sidde op. Lidt er bedre end ingenting. Men når man har været i gang siden november, ikke, så kan man jo godt komme helt herud, ikke? Ikke rigtigt? Den der badering, du er klar. Nå ja, det var de der hønder der, jeg skulle have op. En dyb indånding. Pust. Ja, og lige ryst benen lidt. Gav det lidt krampe? Ja, det er godt, vi kan slå lidt på det. Så er det højre, eller den modsatte, hvis I tog den højre før. En op. Og ned på en udånding. Igen igennem næsen. Og ud igennem næsen. En igennem næsen. Og så vinkler vi den over til anden side. Det kan så godt være, at du har en side, der er anderledes end den anden. Det kan være, der er mere ømhed i den højre i forhold til den venstre ballemuskel. Og igen, hvis man synes, man skal være lidt modig, kan vi jo godt prøve at køre lidt længere ud. Det kunne jeg ikke, så jeg går tilbage igen. Men I andre, I bliver bare der. Der er forskel på siderne. Ja. Det er der. Og en dyb ind.